Det kan godt være, vi får Nicolas Bender at se før. PPL glimmer en aflevering. Her kommer Santos! Så er der reduceret! Og sit første mål i FC København-trøjen for Michael Santos. Godt opspil i denne her virvelvind af en fodboldkamp. 2-1. Og pludselig lidt at juble over for dem, der er placeret på endetribunen. Vi har det både på mikrofon og i real time. Her er Victor Fischer med en afslutning, en retur, og det er Santos! Ej, men altså, der er kaos dernede! Der er fuldstændig kaos! De får ikke sparket den væk. De har muligheden for at ekspedere den her bold væk. 1-0 til FC København. Det tredje mål for Michael Santos, efter han kom til her i sommer. Det, det kommer nok til at gå ind i kategorien for Jan, gør det ikke det? Når det er kampsituationer, så er det sjældent at blive sagt, når det ikke er stemmeleje. Det her det er glimrende spillet indenom. Og Santos udenom skærer ind i strafbarfeltet, og så løfter han den. Nej, han gør ikke. Han lægger den langs med jorden. 2-0. Og dobbelt målscorer Michael Santos. Sikke en aflevering fra Sækker. Det er også ham, de lige løber hen og omfavner i første omgang. Og så løber de ned mod målscoreren her. En Superliga-sammenhæng for FC København. Og det gør han 2-0. Det ligner en af de der dage, hvor tingene bare lykkes for hjemmeholdet, selvom det egentlig ikke lykkes rent spilmæssigt. Ja, det er jo de her små marginaler, der indtil videre i den her kamp har været med dem. Stensikker smakket ind. Jeder, det glimrende indlæg, og Santos gør, som han gjorde i torsdags i Glasgow, hvor han scorer imod Celtic. Glimrende indlæg af Brian Ovejo, der spiller sin første Superliga-minutter i foråret her. Vi taler om indlæg i optakten, Per. Lille manden får den i hovedet her. Ja, det her det er et super indlæg. Fantastisk sparket med så stor fart og kraft, når den hele vejen ind. Huseret inde centralt hos aalborgenserne. Det er glimrende spillet af Rasmus Falk, der rammer igen med god bevægelse. Og det er nyt hovedstødsmål af Michael Santos. Herligt med en optag, hvor vi taler om cutbacks, indlæg og så videre. Hovedpersonen er ude og skadet, og så kommer der altså alligevel eksempler på, at de finder hinanden, de to angriber, Darami Santos. Herligt. Det er super godt af Darami. Altså, det må jeg sige selvfølgelig også. Kæmpe ros til Santos måde at hætte den ind på, hætter nedad, hætter hårdt nedad, svært for René at tage. Men jeg synes, der rammes løb, altså det her med at fornemme, hvornår det er, man hjælper en holdkammerat og søger dybt, når vi taler om det, som du siger, Carsten. Det her med at få...